De der piger, de skal skabe splid med mig og Carl. Hvorfor det kan de ikke bare blande sig udenom? Hun bliver så hurtigt sur. Men altså, ud fra den reaktion, så tænker jeg, at altså, der må jo være noget imellem dem. Prøv lige, hvor fucking dum Emma er. Jeg tror, hun ser Marie Watson. Efter en Carl! Kys hende! Ikke noget? Kys hende! Kys hende!